Nu skal vi ikke sætte den her midt for. Så. Når du står her og kigger på din mor, så er det ikke sådan, at du bliver ked af det eller bliver rørt? Nej. Nej. Elskede du hende? Nej. Altså, jeg synes, hun ødelagde mig for mig. Jeg var sådan set lidt sur på hende. Ja. Når I ser på det, som I har bygget op sammen, hvad står så stærkest for jer? Familien. Hvor meget er det firmaet? Det er kun de største og de stærkeste, der overlever. Det er vel noget fra min barndom, hvor jeg havde det benhårdt. Fattig Lars der, han blev jo set ned på, hvor han siger, jeg skal fandme vise dem, skal jeg. Så er vi ude at rulle. Det er vi da. Hvad synes du egentlig om København? Jeg kan bedre lide Silkeborg. Jeg kan bedre finde rundt. Jo, bedre finde rundt også i Silkeborg. Så det er ikke sådan, du tænker, nu flytter jeg til, staden? Nej, det gør jeg ikke. Jeg flytter aldrig. Jeg har fundet mit lille paradis i Silkeborg, så der bliver jeg resten af mine dage. Nu er vi på vej ind til Børsen, de bonede gulve. Mm. Hvordan befinder du dig på de bonede gulve? Jeg kan egentlig ikke lide bonede gulve. Men nogle af de her erhvervslivets spidser, nogle af dem, de er født ind i det. Andre har mange fine diplomer eller lange uddannelser bag sig. Hvordan befinder du dig i det selskab? Det er nok sådan lidt for meget selvgladhed. Jeg har jo ikke alle de fine eksamener og så videre, som de har. Jeg er jo self-made. Jeg er da stolt af det, jeg har lavet. Hvad betyder anerkendelse for dig? Det kommer så med an på, hvad for en slags anerkendelse vi snakker om. Altså, hvis det er bare sådan noget for at behage mig, så gider jeg det ikke. Har det nogensinde gået dig på, at du så for eksempel ikke havde de fine beviser, som du siger? Overhovedet ikke. Har du kunnet hvile i at sige, ikke. Jeg har klaret det en anden vej? Jeg har klaret det på min måde, og det der self-made, det er nu ikke så tosset endda. Prepare to turn left. Og det er jo bevist igennem årene, at det virker jo. Mm. Hvorfor så høre på en masse andre kloge hoveder, som ikke har gjort det så godt? Altså, jeg kunne blive fristet til at lytte til den. Det kunne jo blive farligt. Jeg kunne som end nok godt leve af at holde foredrag, fordi det er voldsomt mange foredrag, jeg bliver inviteret til. Ja, så er jeg desværre nødt til at sige nej til det meste af det, fordi ellers så kunne jeg jo ikke drive min lille sengetøjsbutik, hvis jeg skulle holde foredrag hele tiden. Goddag. Long time no see. Ja, og det var godt, at du ville være med her, fordi jeg siger dig, I blev så glade. Ja, men det var også derfor, jeg sagde ja, fordi det var dig, der spurgte. Men dansk detail, altså, det er en selvfølge, at der er man nødt til at vise sit flag en gang imellem. Men det er
en håndfuld om året, max. Jeg kan ikke lide at stå i rampelyset, men der er noget, det er en del af mit arbejde, altså, så derfor gør jeg det af pligt, men ikke af glæde. Jeg skal introducere en person, som ikke behøver introduktion. Det er der meget få personer i Danmark, man kan sige om på den måde. Men når vi taler om Lars Larsen, så tror jeg, det er rigtigt. Goddag, jeg hedder Lars Larsen, jeg har Jysk Sengetøjslager. Jeg vil give dig et tilbud. 2 dyner og 2 puder, 9,99. Og så er det naturfyldt. På gensyn i Jysk Sengetøjslager. Jamen altså, der er sket rigtig meget, siden jeg startede i Jysk, og især også efter, at jeg kom på tv-reklamer. Der kom der virkelig gang i tingene. Jysk Sengetøjslager har 30 forretninger over hele landet og fortsætter med at åbne en ny hver eneste måned. Varerne bliver kørt direkte ind i de samme kasser, som de kommer i, og det eneste inventar, der investeres i, er en skranke og et kasseapparat. Og i dag er vi vel i 43 lande og næsten 2400 butikker rundt om i verden. Altså, det er ikke sådan, jeg går rundt og praler med det, men jeg er internationalt kendt i dag. Tak for det. Jamen, skal vi ikke starte ved begyndelsen? Og det var jo den 6. august 1948. Og så skal vi se, om vi når op til i dag, inden I bliver for sulten. Jeg er den yngste af 4 søskende. Og min mor var over 40, da hun fik mig noget op i 40'erne. Så der kom 4 børn på 4,5 år, eller sådan noget. Det tog også for hårdt på min far, for han døde faktisk, inden jeg blev født. Så jeg ved ikke, hvad det er at have en far. Vi havde en stor gård, hvor vi udelukkende dyrkede kartofler. Det er jo sandjord derude ved Arnborg i Vestjylland, men min mor kunne ikke blive ved at holde til det. Og så rejste vi sådan lidt rundt, og så endte vi så op i Hurup i Thy, og der købte min mor en lille slikbutik. Nu er vi jo på vej mod din barndomsegn. Ja. Hvordan har du sådan med Nordvestjylland? Jeg har aldrig sådan haft trang til at skulle flytte tilbage til Thy. Men man kan godt mærke, at her har man levet, og her har man oplevet sin barndom. Hvad tænker du om din barndom i dag? Jeg synes, jeg havde en fornuftig barndom. Måske lidt hård, fordi jeg havde så mange pligter derhjemme. Altså, det var ikke sådan, jeg bare kunne rende over til Poul Stavsbøl og andre og tage dem med dem i byen og sådan noget. Der måtte jeg pænt blive hjemme og passe min mor. Fordi der var hun, altså, da jeg var de der 14-15 år, der var hun jo virkelig syg. Så længe jeg kan huske tilbage, der min mors helbred, det gik kun én vej, og det var nedad. Og det gik stærkt. Så det var noget gigterne, iskasse og sådan noget, og det gik ud over hendes fødder. Altså, hun gik jo faktisk på siden af fødderen. Det så forfærdeligt ud. Så hun kunne næsten ikke bevæge sig til sidst. Der står Bror Knud. Hej, bror mand. Hej, hej. Velkommen til Hurup og til Knuphuset. Jo, tak. Jamen, udvendigt ligner det. Det ligner det sig selv, ja. Mens vi havde slikbutikken, der boede vi i det, vi kaldte Knuphuset. Og det gjorde sådan set alle i Hurup. De kaldte den Knuphuset, fordi sådan ved tiende sten eller noget, det var vendt om, så den stak sådan et stykke ud. Det var god til at lege tage fat på sådan noget. Det står meget klart for mig selv den dag i dag. Jeg ved ikke, om du tog at kravle helt op i toppen, jo, eller hvad? Jeg fik lov til, for jeg var en af de ældste. Du måtte ikke komme så langt op. Det er rigtigt.
I flyttede jo en hel del som børn, må man sige. Ja, det må vi nok sige. Ja. Har I tal på, hvor mange gange I flyttede? Vi har altså født i Arnborg, og så flyttede vi til Vestervig, så til Bjerringbro, og så tre steder i Hurup. Det var de seks gange, jeg nåede til der, ja. Er det ikke sådan? Jo. Vi har rejst lidt rundt omkring. Det må man sige. Ja. Vi flyttede en del rundt, og jamen, så er man fået gode venner det ene sted, og så er man lige pludselig et andet sted. Så der blev aldrig sådan så mange helt tætte venskaber, men mig og mine søskende, vi var et af alt, vi var pot og pande. Altså, det er vel nærmest stuen, man bedst kan kende. Hvor sov du? Ja, vi kunne jo ikke sove i kælderen eller ovenpå, fordi det var lejet ude i begge dele. Så I havde egentlig kun den her etage? Ja, kun den her. Fire børn og jeres mor, okay. Jeg var jo mor streng, så jeg sov jo sammen med min mor, så jeg var 12 år eller sådan noget. Og lille Lars. Lille Lars, ja. Ja, ja. Om det hænger helt tilbage til, at Stor Lars, det var så min far, det tør jeg ikke sige, men det kunne da godt være, det er der, at det kom. Jeg var den, der var mest tilknyttet min mor, fordi de andre, de er ude at arbejde. Jeg vil tro, at jeg har været omkring en 10-11 år eller deromkring, hvor min mor fik masser af psykiske problemer og depressioner og så videre. Og jamen, det var da svært for mig, men jeg tror, det var endnu svært for min større søskende, som havde de år mere på banen. Men i de perioder, hvor jeres mor så var indlagt, og dengang hed det jo sindssygehospitalet. Ja. Jeg kunne forstå, at I ligesom havde en pagt. Altså, der er jo ikke ret mange, der vidste det. I holdt ligesom den der. Nej, vi holdt det jo. Det er jo ikke noget, man regner rundt og prælt med. Nå, men I var jo også i skolen noget, at min mor, hun er lige kommet på sindssygehospitalet i Viborg, og det var ikke noget, man. Men jeg mente også, at I holdt det jo hemmeligt, fik jeg forstå. I var også bange for, om. Ja, men ja, vi skulle blive sendt på børnehjem. Ja. Vi skulle blive skilt og blive sendt på børnehjem og sådan noget. Det. Så de gange, hvor at vi vågnede, og en af os vågnede om natten, og at mor var væk, så var vi selv ude og lede efter hende, og så fik hende hjem. Altså, vi ringede ikke til politiet eller sådan noget. Fordi så vidste vi, at vi var tættere på at blive sendt væk. Ja, det gjorde vi ikke. Og så gik hun enten ned mod fjorden, eller. Hvor fandt I hende? Ja, derude på jernbaneskinneren lå hun også. De første år der kunne jeg jo være ved at mærke, om hun lå der endnu ved siden af mig. Men det var en barsk tid. Den har ikke gået en dag i dag. Nej, det har den i hvert fald ikke. Hvordan klarede I det sammen? Altså, hvordan snakkede I om det, at jeres mor var så syg? Sådan i det daglige, så jeg tror jeg ikke, vi snakkede om det, fordi. Det var bare sådan, det var. Vi skulle have det på afstand så hurtigt som muligt, tror jeg. Så. Men vi var jo, vil du sige, vi tænkte jo nok på det næsten hver nat, når vi gik til ro. Og er hun væk i morgen tidlig, eller hvad? Det var det. Vi prøver jo at skjule det. Der er ikke rigtig nogen, der kunne gribe ind. Nej. Men hun brugte sådan lidt, som havde hun redskaber til at styre os. Hun var også på at bruge det sådan lidt truende, at nu skal I opføre jer ordentligt. Ellers sker der noget, ja. Fik I nogensinde at vide, at hun elskede jer? Det var ikke nogen ord, man brugte. Nej, faktisk ikke. Det kærligste, jeg har hørt, det var det der med, at hun kaldte mig Lille Lars. Ja. Det skulle man så selv få til at betyde, hvad man nu vil. Men nej, det var ikke en tid, ikke, hvor man slyngede om sådan noget. Slet ikke i ty, tror jeg. Hvad med kys og kram? Nej. Det var ikke. Nej. Det var der ikke plads til. Jo, det var nok plads til, men det var eneste, ikke brugt. Det eneste berøring, der var, det var sådan en. Det var sådan en lille kindhest. Nej, det var bare en bitte klas. Det var ikke sådan, at hun. Nej, det var ikke sådan, at hun. Nej, på nogen måde. Men, det der med en krammer og det der, nej.
det blev ikke brugt. Det gjorde det ikke. Når så endelig man får bare en lille klap på kinden eller en tak, det er jo flot, så tæller den jo mange gange mere, end hvis... Det kender vi jo alle sammen til, end hvis det er sådan noget, der bare kommer i flere gange om dagen. At det slugte råt. Jeg tror, det har været med til Lars, at vi har vil bevise over for andre, at vi er kommet der til. Nu har Lars jo så gjort det super godt, men vi andre har heller ikke lidt noget nød og gør det heller ikke i dag. Så vi vil bevise, at vi også kan, hvad skal vi sige, klare os selv, selvom vi har haft den barndom, som vi har. Det har givet den det der... tror jeg, det har givet vores styrke. Ja. Det er helt sikkert. Ja. Så... Ja. Det var så knophuset. Det var knophuset. Det var så knophuset. Med knopper. Skal vi rundt til 5 andre huse også? Skal vi tage på trin, så bliver jeg imponeret. Måske det er sådan noget, man skal sige, det hører bare lov til. Det tror jeg. Ja, skal vi sige det? Så gør vi det. Cirka en gang om året? Ja, det svinger meget. Det er, som det passer ind i tingene. Ja. Jeg tror, at min mor er ligeglad. Det er både min far og min mors grav. De ligger samme sted? Ja, det er så lidt snyd. Far ligger ikke her. Okay. Men vi fandt hans gravsten, den fandt vi nede i Arnborg. Ja. Og så tog vi den her op, og så både til far og mor. Okay. Den er lige herovre. Lars K. Larsen. Der ligger jeg. Lars Christinus Larsen. Så det er Lars K. Larsen og din mor Vera Larsen. Din far, han blev ikke ret gammel, hva'? Nej. Han døde jo før du blev født. 54 år. Ja. Skal vi ikke sætte den her midt for? Så. Hvad har det betydet for dig, at du aldrig har haft en far? Jamen, noget man ikke har haft, det kan man jo ikke savne. Men var det noget, du tænkte over? Ja, det var det da. Ja. Men det lærte man, det har man altid levet med, når nu er der. Aldrig har haft det. Mm. Det var måske noget andet, hvis han døde, da jeg var ung. Ja. Men hvordan tror du, jeres liv havde været, hvis han nu ikke var død så ung? Jamen, han var jo landmand. Kartoffelavler ude på de sandede jorder ude i Arnborg. Så var vi jo nok blevet boende der i mange flere år. Men min mor kunne jo ikke klare gården og alt det. Det var jo alt for meget, så, ja. Så derfor solgte hun jo. Når du står her og kigger på din mor. Hun blev 78. Ja. Hun var jo sådan en sammensat person, kan vi jo godt sige. Kan vi godt sige, ja. Har det været vigtigt for dig, eller var det vigtigt for dig at blive anerkendt af hende? Ja. Det var det. Og det blev jeg også lige fra at jeg gik ud af skolen, altså. Og det værdsatte jeg meget. Elskede du hende? Nej. Altså, jeg synes, hun ødelagde meget for mig. Jeg var sådan set lidt sur på hende.
Men det vil sige, når du kommer her og besøger hendes gravsted, så er det ikke sådan, at du bliver ked af det eller bliver rørt? Nej. Nej. Det har jeg ellers nemt til, altså, men det gør jeg ikke over for min mor der. Altså, hun var nok lidt vanskelig, lidt hård ved mig, så det har nok sat, det sidder nok og nager et eller andet sted. Hun fik fred her. Hun fik fred, det trængte hun til. Hun rokkede ikke mere. Hun brugte mig. Hun misbrugte mig i ordets værste udgave. Altså simpelthen ved hele tiden, at jamen, det var jo lige meget, om det var om morgenen, middag eller aften eller hvad. Jeg skulle hele tiden lave noget. De andre var jo ude at arbejde og så videre. Så jeg havde jo døgnvagt. Og det synes jeg, hun misbrugte lidt med hendes sygdom og så videre. Hvis ikke du gør sådan og sådan, så går jeg ned og drukner mig ned i en sund bredning eller og så videre. Så hun truede hele tiden til, at hun fik sin vilje. Jamen, så måtte man jo bare rette ind og lave alting. Fordi jeg vidste jo ikke som stor knægt, hvornår hun ville gøre alvor af det. Det kunne være i dag, det kunne være i morgen, det kunne være hvornår som helst. Så jeg var hele tiden, kan man sige, set bagud, så var jeg måske hele tiden et stort nærvær. Jeg tager lidt morgenbrød med. Jamen, det lyder da bare godt. Hold da op i en udsigt. Wow. Godmorgen, Lars. Godmorgen. Sidder du der og hygger dig? Er I for tidlig på den, eller for sent på den? Jeg tror faktisk, vi er lidt for sent på den. Vi kommer til at køre lidt forkert. Ja. Det kan det lade sig gøre. Det kan jeg sige. Har I en GPS? Jo, GPS'en driller os, ikke? Tak for det. Jamen, jeg vidste jo ikke lige, hvad I var til. Jo. Så tog lidt Birgis rundstykker med. Det er jo helt fantastisk, fordi 9 ud af 10, de kan jo kun købe sådan noget mørk, noget med en masse klumper i, så man er ved at brække tænderne og så videre. Jeg skulle tro, det er lige før, nogen af bagerjomfruerne, de siger, en almindelig rundstykke, hvad er det? Men Chris, jeg er simpelthen så glad for at møde dig, fordi jeg havde ligesom fået fornemmelsen af, at du var den hemmelige spion. Ja, men det er jeg også. Så det er jo helt privilegiet at få lov til at møde kvinden bag manden, Lars Larsen. Ja. Men altså, nu var jeg jo i Hurup med din mand i går, som så også fortalte, det var deroppe på de kanter, at han fandt dig. Ja. Kan du huske den aften, I mødte hinanden? Ja, det glemmer man da ikke. Det kan vi begge to meget tydeligt. I åren, der bliver min søsters dreng, min nevø, 50 år. Og det var ved hans barn, der vi mødte hinanden. Ja. Vil det sige, at I har kendt hinanden nu i 50 år? Ja. I år? Ja. Hold da op. Ja. Og jeg arbejdede i Norge på det tidspunkt, og var kun hjemme på juleferie. Så det var, sige, det var simpelthen ikke lige planlagt. Der var måske lige lidt skæbne ind over der, der havde besluttet, I to, I skulle møde hinanden. Ja. Der gik i hvert fald nogle hede breve fra... Ja, du har lige sagt dig. Jeg kunne ikke finde hende. Så har hun været op og ryddet op ovenpå.
Så fandt hun en stak kærestebrev. Og dem får I ikke se. Var han god til at skrive kærestebrev? Ja, det var han altså. Er der noget, han har skrevet, som du vil dele med os, som gjorde stort indtryk på dig? Der er vi vist inde på de private sfære. Nå, vil du ikke udlevere os? Åh, det vil jeg da godt, men det er da mere dig. Ja, ja. Ej, men det synes jeg, altså, det var jo, hvor meget vi betød for hinanden. Mm. Og vi skulle partout giftes. Ja, det var det vist mig, der ville det. Og der var jeg jo ikke blevet 18 endnu. Så de der var også et par breve, hvor der var sådan lidt frem og tilbage om kongebrev, fordi min far ville altså ikke give tilladelse til, at jeg skulle giftes som 17-årig. Men det kunne han jo godt have gjort. Vi blev jo gift. Så havde vi andre med puden. Ja. Man ser jo i dag mange, hvis de skal bygge noget op, og det kræver, er der også nogen, der bliver skilt. Det simpelthen ikke hænger sammen. Ja. Og der tænker jeg på, hvordan har I så fået... Hvordan har I sørget for... Vi var ikke så meget sammen, så vi kunne nå at blive skilt. Nej, du er hele tiden på arbejde. Men hvad, altså, der har det jo nok været dig, der skulle sørge for, at det fungerede herhjemme, går jeg ud fra. Ja, men altså, det er jo også... Så er der jo ikke nogen... Så bestemmer man jo selv. Der er ikke nogen, de er uenige med. Nej. Det tror jeg, det redder mange ægteskaber. Jeg tror, det er en gang imellem sundt, at man ikke hænger over hinanden hele tiden igen. Mm. Christian, hvis du sådan skulle prøve at karakterisere Lars, hvad er sådan hans vigtigste karaktertræk? Hvad betyder mest for dig hos Lars? Det er svært. Jamen det, der betyder mest for mig, det er, at Lars han er nede på jorden. Det gør det. Hvad betyder allermest for dig, når du sådan tænker på Chris? Det er hendes åbenhed og ærlighed, og der bliver ikke pakket noget ind. Jeg får det lige smækket i hovedet, men ikke bare mig, men også omgivelserne og alle vores venner og alt ved, at sådan er Chris, hun er meget ligefrem, og det kan jeg godt lide. Der er nok mere sådan lidt, pakker tingene lidt ind og så videre. Så det er igen modsætningerne mødes, og vi er to modsætninger. Altså hvis Chris hun anbefaler noget, så ved jeg, at det er noget, jeg ikke kan lide. Om det er mad, eller det er litteratur, eller hvad det er. Altså, vi er så forskellige, som vi kan være, men det er måske derfor, vi har holdt sammen i 50 år. Det tror jeg. Ja, tror jeg også. I har levet langt liv sammen, hvor Lars altså, ofte var på arbejde eller i gang med at udvide Jysk, og der var hele tiden travlt. Og så lige pludselig begyndte han jo også at trappe ned. Ja. Så var han lige pludselig meget mere hjemme hos dig. Hvordan var det? Jamen, det var svært. Altså, det synes jeg godt nok, det har været en stor forandring for mig. Det er derfor, du stadigvæk går på arbejde. Det er derfor, jeg stadigvæk går på arbejde. Hvor i lå den store, skal man sige, forandring? Hvad var det, der var svært? Jamen, altså Lars kan godt lide at ligge og se fjernsyn. Det er min hobby. Og det er Lars' hobby. Og der synes jeg nok, at han skulle være lidt mere aktiv. Ja. For eksempel ud at gå en tur og cykle en tur. Jamen altså, min kære elskede hustru har en stor del af æren for det, Jysk er i dag. For jeg tror, at jeg har måske tur mere end i mange andre ægteskaber ved det, at jeg har en ubetinget frit lejde. Uden det, så er vi ikke sat her i dag. Hvor du ellers slapper af, når du er hjemme. Jamen, vi kan jo starte fra en ende af her ved min lille hobbyrum. Sådan der. Det er en blandet del. Og så kom ind i... En god flaske er der jo også til... Er du god til sådan en gang pool her? Jeg ved ikke, om jeg er god til det, men en gang imellem med venner og familie, så får vi da et lille spil. Men her i huset, hvad for et rum betyder mest for dig? Det er her, vi lever. Jeg kan godt forstå, med udsigt. Ja, og så bor jeg her. Der er templet. Der er templet, ja. Og
Men når du kigger sådan rundt i hjemmet her, er der noget, I ikke selv ejer eller har produceret? Noget, du ikke selv ejer eller producerer? Ja, den der, jeg tror, det var den stue, jeg kom slæben hjem med, en gang jeg havde været på møblen med. Så... Hvor du ikke har spurgt Chris? Hvor jeg glemte at spørge Chris. Ja. Hvad har I ellers sådan? Altså, hvad betyder kunst for dig? Ej, ikke voldsomt meget. Det vil jeg ikke sige. Jeg skulle til at sige, ja, hvis du ville, så kunne du jo købe hvilken som helst med det, dig, hvis du ville. Det kunne jeg nemt, men det siger mig ikke noget, og det har jeg ikke behov for. Det der, den ser jeg på hver dag, når jeg... Og den har jeg det godt, men det er det bedste kunst, jeg har. The time is always now. I forhold til litteratur, hvad er en god bog for dig? Altså, jeg har vel læst 5 bøger i hele mit liv. Så den her bogreol, det er Krisis? Det er Krisis, ja. Du ved, fra jeg startede op selv, og 25 år frem, der har jeg ikke haft tid til noget som helst, enten at have virksomheden i hovedet. Hvad gør dig glad? Hvad er rigtig vigtigt for dig? Det er, at min virksomhed og min familie har det godt. Ja. Det er det, jeg går op i. Ja. Det materielle gode, det er jo, jeg har da en god bil og del i en flyvemaskine og hus i både Sydafrika og... På Mallorca. På Mallorca. Så det er sådan nogle bonuspoint, jeg giver mig. Ja. Så er der troldefamilien her. Det er troldefamilien. Det har vi fået fra vores medarbejdere oppe i Norge. Og så er vi oppe på vores etage. Så og har dejligt lyst, hva'? Er det her, du sover? Ja. Altså Lars, det er gået ud fra, at det er fra Jysk selvfølgelig, sengen, ikke? Jo. Ja, ja. Hvor hvilken side sover du i? Hvor sover Chris? Jeg sover her. Du sover her? Ja. Den er god. Da jeg fik den, så faldt jeg i søvn på den halve tid. Ja. Og det har jeg gjort lige siden, og det er vel 2 år siden. Eller? Du kunne også købe den dyreste model overhovedet. Jamen, det kan da også godt være, at jeg på et tidspunkt efter, jeg får sengespecialisten, at jeg skal prøve vores Rolls Royce der. Det er svensk Carpe Diem. Der koster 100.000 plus minus. Men jeg ved bare, jeg er fagmand, jeg ved bare, at den er jo ikke bedre end den her. Så hvorfor betale 100.000 for? Hvorfor betale 100, når man kan nøjes med 20? Det er jo igen det der fornuftgen, altså at jeg vil ikke være til grin, og det kan man mange gange godt være på mærkevarer. Men jeg kan så også høre for dig, altså statussymboler, det er ikke vigtigt for dig? Overhovedet ikke. Nej. Dem kan jeg ikke bruge til noget. Det er der, hvor man øsler med pengene. Men du har ikke sådan, du tænker, også noget godt gammelt dansk design, det nyder jeg at gå og kigge på? Nej. Det siger mig ikke noget. Jeg vil hellere have noget fornuftdesign. Er det Jarlen, der kommer her? Nej, det er en af dem. Der sejler jo en 7-8 skib rundt her på Silkeborgsøerne. Hvad betyder det her sted for dig? Jeg rejser jo i hele verden og så videre. Jeg glæder mig til at komme hjem og nyde udsigten. Og slappe af. Ude er godt, hjemme er bedst. Det er her, du finder ro? Det er det. Mm. Fuldstændig ro. Der er ikke det der, dag Lars Larsen, har du godt tilbud, og det som man ellers rundt om. Jeg kunne egentlig godt få et job ved Danmarks Statistik eller sådan et eller andet, fordi jeg kan nogenlunde mærke, hvor mange danskere, der bor i Paris og i New York og på Hawaii, og hvor jeg har været, og folk kommer og råber ude i vandet selv. Dag, Lars Larsen, har du godt tilbud? Det er simpelthen standardfrasen, det du altid hører. Ja. Er det nogle gange dejligt, eller bliver det også bare lidt belastende i længden? Det er ikke belastende i dag. Det trin er jeg over for mange år siden. Altså det.
Jeg mærker det ikke mere. De første mange år, der kunne jeg jo mærke, når der var en bagfra, der stirrede på mig. Ja, det var du opmærksom på, ja. Hvordan har det været at være gift med en af Danmarks mest kendte mennesker? Jamen, jeg har haft mest ondt af Lars. Fordi jeg har jo altid gået skridt bagved. Nu er det faktisk første gang, du er med på fjernsyn. Er det af samme grund, du ligesom har valgt at trække dig lidt for offentligheden og ligesom sige, jeg vil gerne være lidt anonym? Ja, men altså det er jo fordi, når du står og skal prøve på at sælge en dyne, og så du kan se på folk, at de står og tænker på, hold da op, det er da vist Lars Larsens kone. Og så er det ikke sjovt. Så er det ikke sjovt længere at være ekspedient. Hvor længe skal du blive ved med at arbejde i Jysk? Altså, så længe jeg synes, det er sjovt. Og selvfølgelig tænker jeg også nogle gange, hold fast, gider du at gå og sætte gardiner på pladsen hele dag? Altså, det er jo et slæbearbejde nogle gange. Ja. Men der er også nogen, der vil tænke, jamen, altså, I har jo klaret jer rigtig godt. Du er Danmarks fjerde rigeste mand. Ja. Du behøver jo ikke ligefrem gå ned og stå og arbejde. Der var også en af vores, de der, vi har en del sådan unge i arbejde. Ja. Hun sagde også til mig en dag, hvorfor arbejder du, når du ikke skal? Og det synes jeg sådan set er lidt sjovt, om det fortæller lidt mere om hende, end om mig, ikke også? Ja. Altså, man skal da arbejde for at tjene penge. Hvorfor skulle man ellers gå på arbejde? Altså, når I ser på det, som I har bygget op sammen, hvad står så stærkest for jer? Familien. Hvor meget er det firmaet? Er det dit tredje barn? Ja, det er det. Ja, det er det. Ja. Helt sikkert. Jeg selvfølgelig interesserer mine børn og mine børnebørn mig rigtig meget, men de skal ikke hænge op og ned og nakken af mig, så må de altså gå til til Chris, hvis de skal have ret meget derudover. Jeg er ikke så socialt anlagt på det område, men har noget med min virksomhed at gøre, så har jeg tid. Er der nogen hjemme? Der er nogen hjemme. Hey. Har du kaffe? Jeg ved ikke, om jeg har noget på kanden. Når mor ikke er hjemme, så er der ingen kaffe. Nej, men der er en termokande et eller andet sted. Den står der. Jeg ved ikke, om der er noget i den. Har du set den nye bolig? Ja. Den er fin, den der. Brosyre. Det er, som jeg siger... Det er jo ikke en jysk brochure. Nej, det kan man ikke sige. Ikke lige den der. Jamen altså, jeg har to børn, som man skal have. En dreng og en pige. De hedder henholdsvis Jakob og Mette. Mette har aldrig interesseret sig for firmaet, og det har jeg det godt med. Hun ville på landbrugsvejen. Og Jakob, han startede jo med pudekampe som 10-årig eller 8-årig. Og har så faktisk været i firmaet lige siden. Det er hernede, vi brænder bål af. Han er så arbejdet op igennem graden. Måske også, fordi det var faktisk sådan. Men han har også kunne bevise, hvad han var værd af det. Ah, nu kommer solen frem. Nu kommer solen. Jeg får det ikke meget bedre. Men Jakob, når man er søn af Danmarks fjerde rigeste mand, og alle kender ham som mand med Danmarks mest berømte reklameslogan. Hvordan har det været for dig?
ja, det er jo ikke noget, der er kommet dumpende ned fra himlen, så det er jo noget, vi er vokset op med, og derfor er det ikke, altså det er aldrig noget, det er ikke noget, jeg har gået og tænkt over, eller har gået og tænkt over. Men når jeg har talt med altså børn, eller skulle sige børn af, enten berømte forældre eller dygtige forretningsfolk, så har de også nogle gange sagt, at det er som om, man skal bevise lidt mere nogle gange for omverdenen, fordi folk også siger, at han kan jo sagtens, for han er jo søn af. Har du oplevet det? Jamen, jeg tror måske mere, det er noget, man bilder sig selv ind. Mere end, end det er noget, man, hvad skal man sige, bliver påduttet. Når du præsenterer dig, siger du så, Dag, jeg er Lars Larsens søn. Aldrig nogensinde. Fordi det... Jeg havde en lang periode, hvor jeg bare skulle være Jakob Brunsborg, og der, hvis der var nogen, der sagde andet, så blev jeg sur. Men sådan har jeg det ikke mere. Og nu er det ligesom bare faldet til ro. Din far nævner selv, at sådan, lidt kærligt, at han har tre børn. Dig og Mette, og så Jysk. Ja. Hvordan har I synes, I skulle dele jeres far med det sidste barn, Jysk? Jamen... Altså, jeg er fra 72 og var 7 år gammel, da vi startede, da han startede Jysk, og jeg har set nogle billeder, hvor jeg står og smider nogle madrasser af en lastbil, da vi åbnede en af de første butikker og sådan noget. Så det har bare det har bare altid fyldt rigtig meget, og det har været en helt naturlig del af vores barndom, og det har ikke fordi det har været så naturligt, så har vi ikke, jeg tror ikke hverken min søster og jeg har følt, at vi skulle konkurrere med det, fordi sådan har det bare været. Men vi holdt mange sommerferier uden ham, altså hvor han arbejdede. Han siger jo også selv, at jeg har ikke været faren, der stod her ude ved fodbold. Det var nogle andre, der kørte til fodbold, ja. Da jeg spillede fodbold. Ja. Sådan var det. Ja. Han har jo været ude og åbne butikker. Jeg kan slet ikke næsten sætte mig ind i tankegangen om at gå derhjemme og være en hyggefar eller noget. Det kan jeg slet ikke leve med. Så det ville aldrig ske, og jeg kan ikke sætte mig ind i, hvordan det ville være. Jeg tror ikke, han savnede mig så meget, som nogen ville gøre det til. Jeg tror, man bliver stærk af, og måske ikke hele tiden at være omklamret af sine forældre osv. Altså, jeg tror, det bliver svagere mennesker, dem der bliver nusset for meget om. For mange år siden, der tror jeg da godt, at der har jeg nok tænkt over, at jeg kunne godt have tænkt mig lidt ros for det, jeg lavede, og når jeg synes, jeg havde lavet noget godt og alt sådan noget. Men så når man selv bliver voksen, og vi har arbejdet sammen i mange år, så jeg ved godt, hvornår at han synes, det var skide godt. Altså, hvordan kommer det til udtryk? Jamen, det kommer egentlig bare til udtryk ved, at sådan stiltigende accept, at... og det kan bare være et lille nik, eller... det er aldrig de der... Altså, vi har aldrig brugt store krammer og klap på skulderen og... Eller, jeg er stolt af dig. Ja, nej, ikke sådan noget. Nej. Men det kan man godt sige, uden at sige det, synes jeg. Ja. Og det tror jeg også, jeg kan over for min egen søn. Altså, der kan jeg også godt sagtens... Han ved godt, hvornår jeg er stolt af ham. Selvom jeg måske ikke siger til ham, at... Med ordene. Ja. Vi har aldrig været en krammerfamilie, og måske ligesom med min mor, når så endelig det sker, så kan man mærke, at det er velment og så videre. Og så tæller det altså 10 gange mere, end hvis de får 10 kram om dagen. Nu kan de få en i måneden, så er de glade ved den. Så hvordan har du haft det med den rolle, at folk har haft travlt med at se dig som kronprinsen? Jamen, for så vidt muligt har jeg egentlig bare ignoreret det, og vi har ikke lagt de store planer hvad der skal ske, men det tager vi naturligt, og hvad andre de så har haft lyst til at snakke om, det har jeg egentlig ikke brugt så meget tid på.
jeg har ikke haft lyst til at, hvad skal man sige, at konkurrere med min far om, hvem der altså, hvem er Jysk? Det er min far. Mm. Ja. Hvor mange arbejder I her, i det her hovedsæde? Cirka 260. Og så har du så et main til i Flensborg. Det er nogen samme størrelse? Ja, de er også lige gået i gang med tredje eller fjerde udbygning, så... Jeg mener, det er meget væsentligt, at vi hele tiden bygger på og bliver større, og dermed en mere spændende virksomhed. Jeg er bange for at gå i stå. Så jeg er bange for, at hele organisationen går i stå, så... Jeg prøver hele tiden at give dem nye spændende opgaver. Vi sagde i mange år, at, eller jeg sagde, at vi skulle være de største og mest udbredte i Europa. Det vi laver om til verden nu, så nu går vi efter det hele. Vi skal være stærkest, ellers så dør vi. Det er ikke storhedsvanvid. Det er der mange, der tror, at jeg er storhedsvanvid. Nej, jeg er en nøgtern købmand, der ved, at det er nødvendigt at blive større. Fordi der bliver færre og færre konkurrenter. Men dem, der sidder tilbage, de er voldsomt store. Derfor er jeg også nødt til at være det. Hej. Og det er så indkøb, kan jeg se. Det er indkøbsafdelingen. Ja. Hvad er der så herinde? Åh, gud. Hvad er det for noget, Lars? Ja, det er jo logistik og sådan noget. Okay. Hvor mange af dine ansatte her kender du, når du har så mange efterhånden her på hovedkontoret? Ikke alle sammen, men til gengæld kender alle mig. Det er din kalender. Det er min kalender. Den var god, da jeg startede for 37 år siden. Det er den stadigvæk. Den er godt fyldt op, den der. Hvordan holder du et overblik? Jamen, det er da verdens nemmeste. Så står for eksempel her, at jeg skal holde møde med jer, og at vi har halvårsmøde i Jysk i dag. Det er jo meget simpelt. Men du skal ikke have sådan en smartphone, hvor du lige har det elektronisk? Jeg skal overhovedet ikke have noget elektronisk. Det har jeg valgt fra. Det er et stresselement. Så det er slet ikke i mine tanker, og kommer det aldrig. Jeg har en mobiltelefon, men den ligger ude i bilen. Fordi det er derfor, den hedder en mobiltelefon. Ja. Mm-hmm. Så, og vi andre render rundt med den i lommen hele tiden? Ja. Jeg kæmper hele tiden for ikke at få stress. Og bearbejder mit liv, så jeg ikke får det. Og det er netop ved alle de der fine tekniske ting. Det vil give mig stress. Og stress, det vil jeg ikke dø af. Folk ved i dag, glem at ringe til Lars, eller sms til ham, eller net til ham, eller noget som helst. Jeg vil have styr på min egen tid og mit eget liv. Og det gør jeg ikke, hvis det er en computer eller en sekretær, der skal bestemme hver time, hvad jeg skal bruge den til. Så man kan godt mærke, når man er på vej mod noget stresset og så videre, så smider jeg alt, hvad jeg har i hænderne, så tager jeg hjem eller går ud og spiller golf. Så golf har været godt for mig.
Jeg har altid sagt, at jeg skal en gang imellem kan mærke, at det går godt. Så giver jeg mig selv sådan en gave en gang imellem. Det kan være en fin ny bil, eller et hus i Sydafrika, eller på Mallorca. Og så indimellem, så bygger jeg lidt til her, og laver en ekstra fin bane, og laver en turnering. Det er sådan nogle små bonusgaver, jeg får. Jeg går på potting og indom, der er en lille kendtnisser der. Hej, Tommy. Goddag, Lars. Goddag. Tillykke med vejret. Det her, det er jo en gave. Hej, Torbjørn. Ja, det er jo en gave. Velkommen igen. Tak, fordi du gider at komme. Nej, det er dejligt at være. Godt at se dig. Ja, godt. Efter at jeg begyndte at komme i Himmerland, så kunne jeg se, at det blev aldrig til en forretning, det her. Jeg kan ikke som købmand lige at se på noget, der ikke bliver en forretning. Så omkring 2011 stykker eller noget af det, der overtog jeg det hele selv. Tidligere var vi flere med, men så går jeg ligesom gøre, som jeg ville. Jeg ses i løbet af ugen. Ja. Og der ville jeg godt have det gjort internationalt kendt og stor nok og få hentet en masse turister til Danmark. Så fik jeg den tavlige idé at lave en stor golfturnering, en international golfturnering. Og den skulle så også, ville jeg gerne have den til, og promovere Danmark. Derfor kom den til at hedde Made in Danmark. Goddag, goddag. Velkommen. Tak for det. Tak fordi I gider at komme igen. Det gør jeg i hvert fald. De nåede lige hjem. Selvfølgelig. Og fik nye underbukser med heroppe. Ja, ikke meget galt. Ja, så har været så heldig at trække hver år kronprinsen, og så vi kunne spille tre konger og en kronprins på et hold. Og det var så dynekongen, og så var det golfkongen. Hej, Søren. Ja, jeg godt at se. Og så var det motorsportskongen. Goddag, Tom. Igen. Ja. Så vi har dannet hold hver år, og det vi hygger os rigtig meget med. Jeg tror, I skal rykke lidt tilbage. Jeez. Made in Denmark. Okay. Yeah. Og så stopper I. Nu skal jeg til at slå. Ja. Super. Hvordan? Jeg kan se her bagved, der har du en hilsen fra hendes majestæt, Margrethe den anden. Ja. Kongelig hofleverandør. Hvad betyder den titel for dig? Jamen, den betyder vanvittigt meget. Altså, jeg har aldrig drømt om, at lille Jys skulle nå derhen til. Da jeg fik den tildelt, det vil sige, det var det største. Det var mere end ridderkorset, som der vist også er noget omkring. Vi har jo før, du og jeg, Line, været omkring det her med anerkendelse. Og når vi taler om den form for anerkendelse, hvad betyder det så for dig? Jamen ham, den der lille bunderøv op for ty af, at han pludselig leverer til kongehuset og så videre. Det er stort for mig. Jeg synes ikke, at andres menneskers mening synes jeg ikke betyder noget. Det er ikke noget, vi går særligt op i. Men selvfølgelig er jeg da glad ved, at Lars ikke er en Simon Spies. Fordi det tror jeg ville være hårdt, hvis det var. De må tage os, som vi er. Ja. Og jeg underspiller det nok også en del, altså, fordi når man ser andre i min position og med den med alle de penge, jamen, de giver ud til højre og venstre og alt, og det er jeg så bange for at købe venner, og dem gider jeg ikke at have. Så altså, hvis vi har fået en omgang øl eller et eller andet efter en
en golf, en så dels vi om regning. Det er ikke sådan, at jeg altid giver ud til højre og venstre. Nogle af dem mener selvfølgelig, at jeg er meget nærig, og jeg kalder det mådehold. Men det er også det derfor, ligesom at jeg vil se, at det ikke er derfor, at vi er venner eller bekendte eller noget. Min far, han oplevede lidt af succesen, inden han døde. Og han sagde, Lars... Løv ikke højere, end vingerne bærer. Ja. Det var altid svigerfars velkomst, når man kom på besøg. Så det ligger nok i generne ved mig. Jeg er jo en gambler. Hele vejen igennem, altså. Ja. Jeg kom allerførste gang og sagde, at jeg måtte pansætte dig og børnene og huset. Og, og det hele, det med dig og børnene vidste du ikke, men simpelthen, vi kan jo miste alt. Og det er jo kun penge, siger hun, så gør du bare det. Ja. Jeg har investeret, hver gang jeg har en krone, så har jeg investeret den. Ikke en krone 10, men en krone har jeg turde investeret. Jeg har aldrig været ude i de store gældsposter. Det gør vi ikke ude i Vestjylland. Der betaler man en kontant. Altså, jeg har den dejlige fordel, at jeg ved, hvad jeg duer til og hvad jeg ikke duer til. Som jeg siger til de unge mennesker, når de kommer og vil låne penge til det og det. Jamen, har du en bil? Har du en motorcykel? Har du fjernsyn? Ja, men siger, så får der for fanden det solgt. Og så få nogle penge ud af det. Og hvis ikke du tør det der, jamen så har du ingen chance, så tror du ikke på din sag. Så du skal tro så meget på det, at du tør at sætte alt på et bræt. Tak fordi I gad at høre på mig. Det bliver varmet op der, så kører den jo hele tiden. Ja, så er lige der for mig at bremse igen. Og lige at gå ned i bilen med de her, og så få mig en smøg udenfor. Mange spørger mig jo ofte om, hvor længe bliver du ved? Har du ikke snart nok? Og så videre, og så videre, og så videre. Nej, jeg har ikke nok. Jeg er hele tiden på vej. Jeg kan ikke stoppe op. Det er sådan, at jeg ikke bygget. Jeg skal hele tiden, ellers tror jeg, at jeg dør, og det vil jeg jo ikke i en så ung alder.